Stik stille! I alt 15 personer er tilbageholdt efter gårsdagens demonstrationer. Urolighederne kommer i kølvandet på anholdelsen af 19-årige Talib Ben-Hassi, der onsdag nat blev indlagt på sygehusets intensivafdeling. På 14, vi flyver ind over Svelleå. Ingen større forsamlinger. Intet er bemærket. Men vicepolitiinspektør Birgit Rahbek Jensen mener, at situationen er ved at normalisere sig. Jamen, vi er massivt til stede i områderne. Det er altså vores helt klare vurdering, at vi har de unge under kontrol. Talib Ben-Hassi blev anholdt efter en dramatisk biljagt med politiet i en stjålen bil og senere overført til regionssygehuset, hvor hans tilstand nu beskrives som kritisk. Okay, ja, fint. Nej, hvad så? Hvad så? Så, Poul, slap nu af. Så skal du rundt tilbage. Hey. Nu i stykker igen? Ja, siger afbrudt vandtilførsel. Nej, det er noget billigt lort. Ja. Nå, du er på højkant? Ja, det var vist bare en virus. Marianne har også læst syg derhjemme, så. Du har ikke skrevet dig på kørehold? Nej, jeg vil skrive på min sager. Men jeg vil gerne have alle folk på jul. Ja, og ja, for et, så vil jeg godt have, at du kører med Mark Andersen. Jeg har brug for, at der er nogen, der sådan lige kan holde ham lidt i kortsnor. Bare lige til at lære det overstå. Politiklagemyndigheden, de har kimet mig ned, mens du var syg. De skal jo tale med alle, som var på vagt den aften. Nå, jamen, jeg ringer til dem. Det er godt. Og så skal du vide, at min dør, den er altid åben. Hvis du har brug for at tale om noget. Tak. Det var med dig. Nå, vi ses om lidt. Yep. Morgen. Morgen. Skud. Tak. Hej, jeg kan forresten se, at du skal ud og køre sammen med Mike Andersen. Det skulle da ligesom dengang med jer. Han vil hellere blæse hjernen ud på mig selv. Jeg fatter ikke, hvorfor de ikke bare tager hans skidt, ligesom med Kofod og Poulsen. Det er tilbage igen om nu. Tror du det? Det er 2 professionelle vidner, og der er ikke nogen til at sige dem imod, så... Nu var der egentlig også på vagt den aften, var du ikke det? Godmorgen. Morgen. Ja, og tak til alle jer, som er mødt ind på jeres fridag. Som I jo sikkert har hørt, så har vi haft en del ballade de sidste døgns tid på grund af situationen med Talib Ben-Hassi. Ben-Hassis tilstand er stabil, men skulle det ændre sig, så forventer vi, at urolighederne tager til og rykker ind mod byen, så det er vores primære fokus. Ben-Hassi kommer fra Svalegården, så I holder jer væk fra området. Medmindre I selvfølgelig skal ind og løse en specifik opgave. Vores tilstedeværelse, det kan optrappe konflikten yderligere. Ja, nogle spørgsmål? Møller? Hvor er Kofod og Poulsen? Tvungen ferie, indtil det afgøres, om der skal rejses sigtelse. Og det er en normal procedure, men jeg forventer naturligvis en frifindelse. Og hvad med afspacering? Der udbetales kun overarbejde resten af året. Det er jo kraftedeme med, at vores egne børn ikke engang kan huske, hvordan de ser ud. Og lige præcis i dit tilfælde, Møller, så gør det jo ikke så meget. Ikke? Jamen, jeg har noget til dig her. Nej, en flot finger, du har der, hva'? Hold nu kæft. Det er lidt mærkeligt. Prøv nu at høre her. Jeg ved godt, at I er hårdt spændt for, men jeg gør, hvad jeg kan for, at det bliver bedre. Godt. Og husk så,
Vi er befolkningens eneste værn mod total kaos. Så lad os få genoprettet ro og orden, før der er nogen, der bliver i tvivl om det. Det er jer, der sætter dagsordenen. God vagt. Og pas godt på hinanden derude. God fornøjelse. Tak skal du have. Det bliver en lang dag. Det bliver en lang dag. Så er det jo bare 8 timer med ham der hurtigbrillen, ikke? Men hans musiksmag er jeg lidt bekymret for. Det er sådan et lækker strisserrock. Bare boldbeat på fuld smør. Jeg giver en fyraften, Sølv, hvis der er noget, du får brug for at snakke om, ikke? Hvis jeg overlever så længe. God vagt, Gunnar. God fornøjelse. Tak. Der var han jo. Klar til at køre? Yep. Det er godt. Kvinder med store numser for klogere børn. Aha. Det er nok meget godt, at jeg fik børn med min eks. Har du børn? Ikke nu. Er du gift? Ja. Men ingen ring på fingeren? Ikke i arbejdstid. Nej. Nu skal Larsens ring, der sidder fast i det hegn under en eftersættelse. Ja. Så huden blev skrællet af som en banan. Det var ikke så godt. Nej, det var sgu ikke så godt. Ja. Er det derfor, du ikke har den på? Eller knæver du udenom? Hvad? Det tager som et ja. Her er P14 med rundkastning til køretøjerne. Efter stenkast mod kollega på Hødevej efterlyser vi en gerningsmand, der beskrives som A-mand, 15-20 år, ca. 175 cm over broniveauet. Er det Rønning? Sort LS-trøje, sort jakke og... Ligger du og saver lidt i Rønning? Jeg var hendes vejleder. Ja. Det gør det bare endnu mere fræk, sådan lidt lærer elev-action der. Håndjern og knibbel. Ned i detention. Billig lort. Slap nu af, højre mand. Jeg tager bare fisk på os. Du kan ikke lave lort ordentligt. Den uafhængige politiklagemyndighed har iværksat en undersøgelse, der skal afgøre, om 2 betjente anvendte unødig magt, da de pacificerede 19-årige Talib Ben-Hassi. Det oplyser Ritzaus Group her til Fucking heksejagt, det der, mand. Kommunikationschef... Det var ham, der gjorde udfald mod dem. ...bekræfter over for radioavisen. Har du set ham, Ben-Hassi? Han er ordentlig lokum. Selvfølgelig lagde de sig ovenpå ham. Det har vi sgu da også gjort. Men vil ikke kommentere yderligere i sagen. P.K. sidder bag sit skrivebord og gør sig til dommer over. Om det er rigtigt eller forkert. Politiklagemyndighedens undersøgelse... Han blæste igennem byen med 200 i timen. I en stjålet bil. Et mirakel, han ikke har slået nogen ihjel. ...og kan have alvorlige konsekvenser for de 2 betjente, som i dag Det er ikke nogen, der siger noget om. ubestemt tid. Tænk, hvis han rammer et lille barn. Skal vi høre noget? Nej, den har rettet her. Sådan er den, det ved jeg godt. Skulle der være mulighed for, at Danmark slår varmerik? Du er modig. Det er godt. Nu står du også på underholdningen. Kræftet ikke sagt 2 ord hele morgenen. Og nu kører jeg mig af helvede til. Så nu fortæller du mig en historie. Hvad vil du høre? Hvad er det største fuck-up, du har lavet på job? Jeg tror faktisk ikke, jeg har lavet et i. Hold nu kæft. Alle har lavet et eller andet.
Hvad så? Kom nu, ud med det. Hvad så? Kom nu. Jeg var engang i praktik ude på Vestegnen. Sådan. Og på et tidspunkt så blev jeg bedt om at gå ned i kælderen og hente en kasse fyldt med CS-granater. Ja. Så jeg går derned, jeg finder kassen. Men i det, jeg løfter kassen, så ryger splitten ud på en af granaterne. Shit, man. Hvad gjorde så? Hvad fanden tror du? Smed sgu da kassen og løb. Når lige akkurat at smække døren i, så hører jeg det største brag, du kunne forestille dig. Og så et til. Og et til. Nej, I sprang de alle sammen? Ja. Fuck, mand. Men depotet, det må sgu da være sprængsikkert. Ja. Altså, døren, den var armeret, og væggen var 2 meter tykke, så jeg troede også bare, den stod på lidt oprydning og nogle kvejebajer. Ja, tak. Men så hører jeg brandalarmen gå i gang ovenpå. Folk, de begynder at vælte rundt, og gassen sidder ud gennem en udluftningskanal og spredt sig i hele bygningen. Kæft, hvor er det dumt, mand. Men det var ikke det værste. Er der mere? Der gik over en halv time, før der var nogen, der kom i tanke om de 2 romager, der sad nede i detentionen. Så sad de dernede og hustede lukkerne op og brækkede sig over det hele, eller hvad? Ja. Okay. Fuck dem, mand. Fucking cigøjner. Ikke? Så kan de fucking lære det. Skal vi køre? Ja. Fucking cigøjner, mand. Jeg tror lige, de kunne få en gratis overnatning på Hotel Vester med 2 varme måltider og porno i fjernet. Du ved godt, det er derfor, de skal have lavet al deres kriminalitet inden kl. 19, ikke? Altså, når de sgu ikke at få aftensmad. En cigøjner, der sælger en kylottesteg i Brugsen, koster statskassen 50.000 kroner. Men skal du have en ny holder til din notesblok, så skal du sende en skriftlig ansøgning i 3 eksemplarer til regnskabschefen HR, drift og logistik. Det er 14 forespørgsel i EK, Roma 1490 skifter. Roma 1405 til EK, kom. Det er 14 til EK på Bravo, Mike 79 757. Jeg gentager BM 79 757, Roma 1490 skifter. Hvad så? Bare en grå Mercedes, det er sikkert ikke noget. Det er bare en mere fornemmelse. Roma 1405, Bravo, Mike 79 757, en ukendt Mercedes C-klasse tilhørende Hamza Al-Farsi, kom. Det er 14 modtaget, Roma 1490 skifter. Det er også mands bil. Hamza er bare en del af hans gruppe. Så du det? Ja. De har spottet, så hold øje med, at de ikke smider noget ud af vinduet. Vi kom mod Svalegården, og planen ikke, vi skulle holde os væk derfra. Der er en mindreårig på bagsædet.
Skru ned for det lort der. Hop lige ud af bilen begge to. Hold da kæft, hvad får du ham der? Ham der? Kartofler. En masse kartofler. Bare kartofler? Ja. Hvad bliver der af din lille gangsterpraktikant? Hvor skulle han hen? Den eneste gangster her er dig, chef. Hvad lavede han i din bil? Det er min fætter. Hvad fanden er det med jer drenger parfume på? Du stinker som et helt hovedhus. Eller er det din mor, jeg kan lugte? Hvad? Nu siger jeg det for sidste gang. Du holder dig væk fra de smukker. Er du med? هذا لا بذبحك ولا خنزير. Så bliver det der. Bliv der. Selvfølgelig. Det er godt. Skide godt. Pisse af med. Romeo 1405, Romeo 1405. Vi kan se på flådestyringen, at de opholder jer i Svalegården. Hvad skyldes det kom? P14 vil følge op på mistænkeligt køretøj, Romeo 1405 skifter. Romeo 1405, det er modtaget. Se at blive færdig og komme ud. Slut. Hvornår er det, du skal ind og give forklaring? Jeg har prøvet det et par gange. Du siger bare til, hvis der er noget, du har brug for at vende, ikke? Jo, tak. Det var så lidt. Helt ærligt, Sam. Kom nu. Jeg kan godt finde ud af det. Isa, vi har talt om det før. Kom nu, Sam. Isa, du er ikke gammel nok. Jeg vil gerne være storbror, Sam. Kom nu. Jeg ved godt, du gerne vil være storbror. Vi har talt om det før. Du er ikke gammel nok. Okay, vil du gerne hjælpe mig? Ja. Okay, start med at rydde op. Så taler vi om det senere. Okay? Pas på. Du har hænderne fulde. Ja. Han vil gerne være storbror. Er det ikke noget, han skal snakke med sine forældre om? Nej, det er ikke så lige storbror. Storbror, det er nogle af drengene, som patruljerer kvarter om aftenen for at skabe noget tryghed. Jeg havde ikke regnet med, at I ville komme. Har du ringet? Er den gamle ved at blive lidt småtyk? Mm. Hvad fanden er skørt det pis der? Hallo? Er nogen hjemme? Hallo selv. Hvorfor spørger du mig? Du er en hård negl, hva'? Jeg er ligesom dig. Daniel, Isa. Kom ud og få noget frisk luft. Kom. Hold da kæft. Jeg fatter ikke, du gider. De får i hovedet og røv, så smadrer de bare helt lortet. Mike, måske er det en måde at få opmærksomhed på, for at blive hørt. Sådan der. Frem med offerkortet. Der er ikke nogen, der offer her. Vi tager ansvar for vores handlinger. Ligesom dengang du sad på bagsædet af min patruljebil. Er der andet, jeg kan hjælpe med? Vi så også, man kan rundt med en dreng på en 11 år. Ved du, om det kan være? Han rekrutterer dem lige ud foran din hoveddør. Det ved du godt, ikke? Jeg skal nok prøve at tage fat i ham. Nej, det skal du ikke. Det skal vi. Så må I være noget oftere. Ja, vi har heller gerne at se til, hvad? Sammy! Ja? Skynd dig udenfor. Hey! Hey!
Hvad sker der her? Du prøver at få os til at sige alt muligt, så vi lyder som nogle dumme perker. I sagde, vi ikke hørte det der sprog. Jeg spurgte jer bare, hvad I synes om det, der er sket med Talib, men hvis ikke vi snakker med os, så kan I jo bare lade være. Vi er bare til, at der sker ballade, så folk ser os åndssvagt i tv. Nej, det passer altså ikke. Jo, du prøver at give mig penge af alt muligt. Du må gerne give mig nogle penge, hvis der er. Også giv mig lidt penge. Giv mig penge, mand. Det er ikke sjovt. Vi mangler at rydde op. Afsted. Jeg skal nok snakke. Må jeg ikke lige stille dig et par spørgsmål? Det må du ikke. Er du ikke sød god? Tak. Hvad med jer? Er der hold i anklagerne mod de betjente, der anholdt Ben Hassi? Hvis du har nogle konkrete spørgsmål, så må du rette henvise til den retsansvarlige, okay? Tak. Anholdelsen bliver beskrevet som et brutalt overfald. Hvad er jeres kommentar til det? Er det rigtigt, du prøvede at bestikke dig? Det er meget normalt at betale ekspertkilder. De hænger for hårdt på pikken. Hvad fanden skulle de være eksperter i? De fortjener vel også, at vi fortæller deres deres side. side. Du kommer kun for at lave rav ind. Okay. Det er det eneste, du kan. Og hvad, er det ikke også det, I laver, eller hvad? Jeg har 2 minutter til at pakke jeres lort og forlade det her område. Giv plads. Giv plads. Nu er der sådan set pressefrihed i Danmark. Det er ikke også. Se dig omkring. Det her er ikke Danmark. Kunne jeg få dig til at gensætte det der, mens du er rigtig dygtig og kigger lige ind i kameraet? Hvis jeg ser jer igen, så bliver I anholdt. Er du forstået? Ja. Kæft, det fik ud. Kom lige herhen. Hvad? Kom lige herhen. Lad nu være med det der. Nej, det er okay. Hvad var det, du sagde? Jeg fortæller dig bare, at der faktisk er pressefrihed. Hvad var det, du sagde? Det går ikke, det der. Okay, kom. Det går ikke. Hvad nu? Hvad? Hvad nu? Ikke noget. Fucking møjse. 14 klar. Bravo 14. Det er en skydeskiver. Vi tager den på hver dag, så folk som hende kan sove trygt om natten. Vi er nødt til at vise, hvem det er, der bestemmer. Så ender det med en bekræft, at ikke kan komme ind uden hele NATO's nordflak i ryggen. Det skal være over dem hele tiden. Det er det eneste, de forstår. De unge, de kan ikke konsekvensberegne. Har du aldrig lavet noget, hvor du var yngre? For det har jeg. Jo, selvfølgelig har jeg det. Men du bliver politimand, ikke? De bliver narkohandlere og voldsforbrydere og socialbedragere. Starter med forfingeren. Så bliver man kaldt bøssesvin, så bliver man spyttet på, og en dag, så får man en pistolmast op i fjeset. Har du prøvet det? Hvad? Har du? Nej. Nej, det har du nemlig ikke. Nej. Jeg kan godt garantere dig for, at det er noget, der ændrer dit perspektiv. Når du har gjort det her lige så lang tid, som jeg har, så vil du give mig ret. Ja. Okay. Ja. Okay. Hvad fanden glor du på, din idiot? Har du noget idé? Nej. Navn, fødselsdato. Ahmed Sulchami. 070602. Og de sidste 4. Den behøver sikkert ikke give dig. Hvorfor ikke? Har du noget at skjule? Nej. Har du? Hvor er dit Du nummer? koncentrerer dig lige om dig først. Man skal stadig kunne se dit nummer. Du kan få mit. Og hvorfor er det, I stopper mig? Jeg skal bede dig om ikke at filme mig. Der må jeg gøre det i offentlige rum. Ikke hvis du forstyrrer politiets arbejde. Men det er jer, der stopper mig uden grund. Skal du høre her, Amos. Du er sigtet for overtrædelse af våbenloven. Put telefonen i lommen. Læg tasken på jorden. Og hvad er jeres mistankegrundlag? Det finder du ud af. Nu visiterer jeg dig lige først. Det har du ikke lovhjemmel til. Nå, hold da op. Sikke nogle flotte ord, du kan, hva'? Jamen, du har ikke Nu ret. lukker du lige røven. Ellers så kommer du med på stationen. Jeg tror ikke, du har lyst til. Eller hvad?
Det er en ulovlig visitation. Har du noget af de lommer der, som jeg kan stikke mig på? Tag jakkesko, Stolmer. Andersen? Holder du lige plus på dem der? Se nu at komme i gang, ikke? Kom nu for helvede, vi har ikke hele dagen, vel? Vi er ved at være der. Nej. Ikke helt. Jeg skal lige tjekke underdrengene også. Af med bukserne. Af med bukserne. Kom nu. Af. Fuck, laver det, mand! Nej. Sgu ikke meget at se, hva'? Står du og øjenboller mig? Det er lille snotvalg. Hvad? Har du lyst til at slå mig? Så er vi vist ved at være der, hva'? Ja. Nu er vi. Noget at sige. Fint. Stå stille! Slip mig! Stå stille! Skal du kaste ting efter politiet, din lille pær? Hvad? Hvor er dine venner? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke noget med det at gøre. Hvorfor løb du så? Jamen, du jagter mig. Hvad tror du selv? Slap af. Hvad er det, vi laver? Hvorfor bruger vi tid på det her? Fortæl os nu bare, hvor de er. Her på 14 med signal til køretøjerne. Den anholdte Talib Ben-Hassi er nu afgået ved døden som følge af sine kvæstelser, hvorfor vi forventer øget aktivitet i vores fokusområder. Vi henvender til, at man skærper opmærksomheden. Ingen kvittering. Slut.
Sådan går det, når man ikke... Kollega i knib, kollega i knib. V14, vi er stadig i Svalegård under for sten. Jeg kan ikke se, hvor mange det er på en udbænd. Romeo 1405 oplyser, at de har fået sten i Svalegård. V14, vi kører selv for lige nu. Hallo, hvad fuck sker der? Det er politiet. Gå ind igen. Gå ind igen! Følg den. Har du ondt nogle steder? Nej. 1414, alarmsignal. Over 1413 skifter. Over 1413 med alarmsignal, kom. 1414, vi er blevet mødt med kasseskyds nede på Sikadevej. Cirka 10 unge mennesker. Der er ikke så mange. Vi undkører fra stedet og er pt. Ud af kampen. 1413 skifter. Over 1413 modtaget. I kører til station Syd og skifter køretøj slut. Stationen er blevet overrasket af en større gruppering på Sankt Davids Torv. Sydad! Fremad! Få løs! De overbringer os og forsøger at vælge vognen. Golf 14 og lidt skifter. Golf 14 og lidt, vi får noget ud til jer. Indkvittering slut. P14, alarmsignal, Romeo 1405 skifter. Romeo 1405 med alarmsignal, kom. P14, vi har fået sten og søgt tilflugt i en opgang til... Kærnevidevej. Vores køretøj er havareret, og vi har alvorlig brug for hjælp. Romeo 1405 skifter. Romeo 1405 oplyser, at de har fået sten og har efterladt køretøjet modtaget. Romeo 1405. Jeg har pt. intet at sende til dig. Hvis I oplyser et opsamlingspunkt uden for Svalegården, finder jeg en Charlie-patrulje hurtigst muligt. Kom. De vil ikke gøre hende. De vil fucking ikke gøre hende. Hold kæft. Fuck. Du bliver bare der.
Ja, jeg tror, det er din størrelse. Vi er nødt til at lade ham gå. Det er for farligt. Vi tager ham med. Han er den eneste, der ved, hvor de små sataner de er henne. Hvordan kommer vi ud herfra? Hvorfor skulle jeg sige til dig? Hold nu kæft og hør efter. Det virker som om, du kender dine rettigheder temmelig godt. Det bliver man nødt til, når man hele tiden bliver stoppet. Så ved du også godt, du kan få erstatning for en uberettiget anholdelse. Der er alligevel ikke nogen, der tror på mig. Du kan indkalde mig som vidne. Så hvor meget får jeg erstatning? Hvor kommer vi ud? Der. Og hvor er vi? Der. P14, melding, Roma 1405 skifter. Roma 1405, kom. P14, vi søger mod parkeringspladsen ved Tornsgadevej, Roma 1405 skifter. Roma 1405 modtaget. Du får nærmere. Slut. Hey! Stop! Hey! Læg det lort der! Læg det! Stop! Gå ind i den fucking kiosk! Ind med ham! Læg det lort væk! Bliv ind, mand! Læg det lort væk! Sidste øjne! Læg det lort væk! Læg det! Har du kraftet med heldig, din klamme tyrker? For jeg havde plukket dig den der fede mave der, ikke? Og så højre. Styr på det. Kom herind! Skynd dig! Kom herind! Skynd jer!
Det er fra politiet. Matraf. Kraft, det er på tide, mand. I skal til at komme hjem, det er ikke sikkert at være her. Jeg skal bare smide på dit. Nej, det skal du ikke. Det er politiets arbejde. Nej, vi skulle have skide i Atlas. Hey, gider du blandt andet? Politiet, jeg ej, mand. Pas dit arbejde. Det er fandme ikke dig, der bor her, vel? De skide perkerne til at sige, kraft, det er alt og alt, du. Jeg har kendt Samir og Nadia over 20 år. Nu skal de lukke deres butik. Ja, fordi der er ikke nogen, der tør handle der. Hvad? Det kan kraftedeme ikke være rigtigt. Det skal være sådan en fucking tid. Hey! Gider du holde din kæft? Det kommer her hver dag. Det stjæler. Det tror mine kunder. Og når jeg ringer til politiet, der sker jeg ikke noget. Hvorfor gør I det her? Hvorfor har I ingen respekt? Hvad griner du af? شو اللي بضحك؟ vad får du ud af det? شو بتستفيد؟ أبوك لو خلف جرح. خلص كل خرا. ما تحكي عن أبوي. Kom her. Kør for dig, hva'? Du får bare venner alle vejen. Ja, er du misundelig eller hvad? Efter dødsfaldet på 19-årige Talib Ben Hassi. Den unge mand fra Svalegården blev holdt kunstigt i live, men her til eftermiddag har den 19-åriges pårørende i samråd med lægerne altså valgt at slukke for respiratoren. Dødsfaldet har skabt stor vrede og frustration blandt unge indvandrere, og mindst 23 er anholdt efter voldelige sammenstød med politiet rundt omkring i landet. Også på de sociale medier vækker dagens dramatiske begivenheder harme. Mit hjerte bløder for Talib Ben Hassi og hans familie, skriver politisk ordfører Frederik Dam her, der kalder Ben Hassis død for meningsløs og en skamplet, der aldrig kan vaskes rent. شو عملت؟ قتلت واحد كان عم بتهبل علي. بمزح معك. هدول بالشغل زهقانين عم بتمنيكوا علي. Hey. Er du okay? Ja. Vi skulle nok komme lidt skævt ind på hinanden, høj. Det var faktisk derfor mig og Hedegaard blev enige om, at vi skulle køre sammen i dag. Folk, de snakker sgu så meget. Nå, hvad siger folk? Ja. Det var den sidste til at afgive forklaring. Det virker som om, du ikke ved, hvad du skal sige. Så bliver folk nervøse. Folk gør noget dumt, når de bliver nervøse. Tror du mig? Nej. Nej, overhovedet ikke. Vi er bare nødt til at vide, om vi kan regne med dig. Vi kan hurtigt blive enige om. Kofod og Poulsen, det er ikke de stiveste pække i saunaen. Og det, de gjorde, det var så snart fucking dumt, så jeg selv har lyst til at give mit røv fuld. Og det ved de godt. Det gik for langt. Men de havde et splitsekund til at reagere i, og så lavede de en fejl. En kæmpe fejl. Fordi de var bange. Prøv at se, hvor hurtigt det gik, inden du selv var ved at miste kontrollen. De er nogle gode betjente. De fortjener ikke at få ødelagt deres liv på grund af det her. Hvad så med Talib Ben Hassi? Hvad med hans liv? Vi skal passe på hinanden. Ellers så overlever vi sgu ikke. Og hvem ved? Måske er det dig, der har brug for hjælp næste gang. Jeg skal nok holde min kæft. Det du gerne vil. Nej, det skal du ikke. Du skal fortælle mig, hvad der skete. Du var der ikke. Du skrev rapport, eller du tømte opvaskemaskinen i frokoststolen, eller du rev den af ud på toilettet. Jeg er pisse ligeglad. Du så ingenting. Er vi enige? أعطيني التليفون. مين بعت هذا الزفت؟ احكي لي.
Hvem har sendt den? Kilo. Jeg ved det ikke. Hvad laver du? Han har også fået den. Alle har fået den. Hvad hvis vi kommer her? Bare roligt, vi skal nok sørge for, at der ikke sker noget. Det er bedre, hvis I går, ikke? Det er det, hun prøver på at sige. Hvor er det, jeg har set dig før? Har du spillet bold ude i politiets ungdomsklub? Jo, min ven, han var træner der en overgang. Du var holdets stjernespiller. Mener du det? Ham der? Jeg kunne sgu da spille cirkler rundt med dig, hvis det skulle være. Hvordan vil du gøre det? Du kan ikke engang fange mig. Nej, vel. Nu har du heller ikke en smadret menisk og korsbåndsskade af begge knæ, vel? Hvad? Så holder du sikkert med Arsenal, ikke? Alle brune drenge, de elsker Arsenal. Ja, alle japanser, I elsker Real Madrid. Hvem er jeres bedste spiller? Özil. Hvad? Han får 3 millioner kroner om ugen for at klø sig selv i røven. Han er i hvert fald bedre end Benzema. Det skal du sige. Og du siger det kun, fordi vi stjæler ham lige for næsen af jer. Ikke? Benzema, han har vundet alt. Arsenal-spillere, det er sådan nogle kællinger. De vil ikke gøre det beskidte arbejde, derfor så vinder de aldrig en skid. Og Real Madrid, de bruger milliarder og millioner på alle de der fucking luderspillere hele tiden. Ja, men det er alle de hardcore superluder, ikke? Først Ronaldo, og nu har vi Hazard. Hvorfor spiller du så ikke mere? Din kammerat. Det var ham, der smed mig ud. Hvorfor? Hvad har du gjort? Ikke noget. Ikke noget? Det er klart, du er jo uskyldigheden selv. Der var en, der hed Rasmus. Han blev ved med at provokere mig. Så jeg sagde bare til ham, at vi kunne mødes efter træning, hvis han havde et problem. Det skulle da også for dumt at rende rundt og slå på hinanden. Men han kom heller ikke. Men han ville ikke ligne en sværn, så han sagde, at jeg havde troet ham med en kniv. Havde du det? Hvorfor starter du ikke bare igen et andet sted? Fuck det der. Det spilder tid. Romeo 1405. Jeg har Charlie 1402 på vej mod Tornskadevej. De er fremme om 5 minutter. Kom. Tror du, det er dem? P14, melding, Romeo 1405, skift. Romeo 1405, kom. P14, vi er fremme ved kontaktpunktet. Kan vi få Charlie 1402 til at blinke med lygterne? Romeo 1405, skift. Romeo 1405, fremme ved kontaktpunktet modtaget. Charlie 1402, blinker du lige med lygterne en gang, kom. P14 selvfølgelig. Charlie 1402 skifter. Møller, dit gamle røvhul. Det er første gang, jeg er glad for at høre din stemme. Romeo 1405. Ja, nogen skal jo redde din røv. Charlie 1402. Fuck shotgun, man! Skud os på den fjern! Jeg får en halv!
Drej din fucking! P14, Charlie 1402 og blev med brandbomber og flygtede til fods i nordlig retning. Tornsgadevej er totalt spærret af, og vi kan ikke komme ud. Romeo 1405 skifter. Romeo 1405. Jeg har ikke noget at sende til dig. Kom. P14, hvad mener du? Hvad fanden skal vi så gøre? Romeo 1405. Det er jeres bøn. Ingen kvittering slut. Er du okay? Jeg kan ikke mærke min her nu. Ja, det sover bare. Hvor bor du? Solriksvej 37 på 14. Er langt væk? Vi kommer ikke ud, ikke lige nu i hvert fald. Han bor ret tæt på. Ja, det er godt. Så måske skulle vi tage hjem til ham, indtil der kommer lidt mere ro på. Vil du gemme dig hos ham? Ja. Nej. Hvad, vil du så skyde derude eller hvad? Vi finder en anden vej. Der er ikke en anden vej. Det er farligt for ham. Han skal ingen steder, siger jeg. Det vil aldrig være sket, hvis det ikke var på grund af dig. Nej, du kan bare stoppe mig. Du kan også have stoppet Kofod og Poulsen. Du var der jo. Men du gjorde ikke en skid. Ja? Ejstrup, kom. Ejstrup, kom. Vi skal afsted. Flytter du dig? Drop det piste. Du er en fucking sno i græsset højre. Det er fint. Flytter du dig nu? Nu vil du hellere holde hånden over de chakaler, end at beskytte dine egne kolleger. Det går du eddermame, tror jeg vel. Og så snart vi kommer ud herfra, så fortæller jeg alle, hvad der sker med Basse. Du gør ikke en skid, din lille vatbæk. Ellers vil du opleve, hvor alene du er. Fuck dig. Og fuck dine venner. Hvad fanden skal du af? Hvad?
færdig. Hvad? Jeg kan ikke se, mand. Du skal ikke ned i det. Det går over lige om lidt. Bare træk vejret. Læg det gøre ondt, mand. Ja, træk vejret. Er det her, du bor? Nej, ja. Er der en bagomgang? Nej. Hvad er der, dine luder, mand? Fucking knipper dig, dine luder! Forstå dig, holder ind og andet, mand! Fucking bum! Bum er der hvad, mand? Fuck dig, mand! Hvad er der? Fuck! Ikke noget! Nej. Ikke.
der et andet sted, vi kan tage hen? Nej. Okay. Vi finder på noget andet. Hvem er ham, din kollega? Tror du, han er okay? Det vigtigste er, at vi får dig i sikkerhed. Det var mig, der kastede den der milkshake. Det ved jeg godt. Men du kaster som en kælling. Hvad laver du? Du mister temmelig meget blod. Du skal sætte dig ned. Jeg hedder Abia. Jeg er sygeplejerske. Hej. Hvad hedder du? Er det en hemmelighed? Okay. Hvor gammel er du? 20? Okay. 37? Hvor er det? Du er 89 år gammel. Jeg er faktisk 5 år. Wow. Det er ligesom min dreng. Han er også 5 år gammel. Så er du tilbage i seng med dig. Men det larmer udenfor. Ja,
Nu må du lægge den hos mig. Men hvorfor er han den manden? Han er en, der har slået sig og har brug for lidt hjælp. Men hvornår kommer Amos hjem? Han kommer snart. Du har noget mad, som... Shit. Hvordan har du det? Meget bedre, tak. Er det dine børn? Ja, Amira, som du har mødt. Og det er Amos, min søn. Hvor er den henne? Det ved jeg ikke. Han burde have været her nu. Han kommer nok snart. Det bliver altså ikke en stor kulinarisk oplevelse, det her. Nej, jeg skal heller ikke trække mig mere på, så... Nej, men du skal have noget at spise. Billede, der tegner sig. Som I kan se her, så er det altså både biler og containere, der står i brand, og der bliver kastet sten og skudt med fyrværkeri mod politiet. Dagen igennem har flere hundrede lagt blomster og tændt lys på pladsen, hvor Talib Ben-Hassi blev anholdt. Talib Ben-Hassis mor, Rose Ben-Hassi, talte med os tidligere i dag. Her appellerede hun til både politi og demonstranter om at standse de voldsomme optøjer. Vi skal ikke slås på grund af Talib. Talib var ikke voldelig. Han var en sød og glad dreng. Han var en god bror og søn. Og nu får jeg ikke set ham igen. Vi skal ikke slås i hans navn. Og jeg vil ikke have, at flere forældre mister deres børn. Mere end 60 er altså blevet anholdt, og flere end 30 demonstranter og betjente meldes såret under det, der bliver beskrevet som de værste gadekampe i Danmark. Har du børn? Ja. Min mor sagde altid, at være forældre er ligesom hvis
hjerte hopper ud af kroppen og går ubeskyttet rundt ud i verden. Han er en god dreng, Amos. Han er bare så vred hele tiden. Jeg forstår ham godt. Uanset hvad han gør, så er det aldrig godt nok. Hvis man altid bliver behandlet som noget, man ikke er, så ender man sgu med at tro på det. Men det ved du sikkert godt. Jeg er sikker på, at din dreng har det fint. Ja. Skal du skyde efter os, din fucking bøse? Vil du godt dø, eller hvad? Vil du godt dø? Hvad? Du skal kigge på ham. Han kan ikke hjælpe dig. Du er helt alene nu, din fucking panser. Vil du godt det? Der er ikke nogen, der hjælper dig. Amos, chance göp. Canım az fucking göp man. خلاص ما فكرت له وفكرت كامل ما Pis af med jer! Pis af med jer, siger jeg! Slap af. Slap af. Kom nu. Lad ham være. Lad ham være. Kom nu. Hvorfor har du Amos' telefon?
Hvor er min søn? Han er sammen med min kollega. Han smed nogle ting efter vores bil, så vi var nødt til at arrestere ham. Så prøvede vi at følge ham hjem, og så blev vi skilt ad. Jeg troede, de var på vej herhen, så der må være sket et eller andet. Jeg gør dig ikke noget. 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 Vel, kig på mig. Kig på mig. Kig på mig. Jeg skal nok finde ham også. Det lover jeg. Jeg skal nok få ham hjem igen. Abia, hvad sker der? Du står bag døren, så flyt dig. Gå væk. Det er politiet. Gå væk. Hvad fuck sker der? Det rager ikke dig. Det rager ikke mig. Hvor er Abia? Hvem er det, der skriger derinde? Det rager ikke dig. Det rager ikke mig. Hold din kæft og gå ind i din Gå ind i din lejlighed. Du skal fucking ikke komme her og bestemme over mig. Hvem fanden er du? Fuck dig, mand. Flyt dig. Lad være med at stå der og glo. Ja, det er flot. Fucking flot. Vi sagde med dig, din taber, mand. Abia? Amira? Hvor er I? Hvad så, Mike? Gå ind med dig. Du skulle rimelig langt ud af Skidevej. Har du lort i ørerne? Gå ind med dig. Nu! Det skulle da ikke en rigtig gøb, det der, mand. Skal vi finde ud af det? Skal vi? Luk døren. Luk døren!
Vi bliver nødt til at hjælpe ham. Tro på dem. Det er en fucking panser, det der. Så tjek den her gøb ud, mand. Jo, det kan legetøj. Nej, slap nu af, mand. Jeg har styr på det. Det er ikke en rigtig pistol, det der. Fik I ikke besked på at blive hjemme? Hvem skulle ellers røre dig? Hvordan fandt I mig? Det er ikke så svært. Der bliver holdt øje med dig. Min kollega ved, hvor han er. Nej. Men vi kan hjælpe dig med at finde ham. Hvorfor skulle I hjælpe mig? Hvis der sker en panser noget herinde, så bliver alting bare meget værre. Smut nu hjem med. Jeg kan skaffe en bil. Hvad er galt, du kører rundt, mand? Hold din kæft, mand. Jeg har styr på det. Træd på koblingen. Sæt til venstre for bremsen. Og slip den, mens du langsomt kasser op. Hvis bil er det her? Min fars. Ved han godt, du kører rundt, ikke? Nej. Han er også ligeglad. Okay, men de har jibbet fuldstændig, jo. Hold din kæft, mand. P14, melding, Romeo 1405, Alfa skift. Romeo 1405, Alfa, kom. P14, jeg er stadig i Svalegården, jeg ved ikke, hvor min kollega er. Romeo 1405, Alfa skift. Romeo 1405, Alfa modtaget. Du får en særskilt talegruppe. Skift til beredskab 2, kom. Fuck. Så vi tager på ham. Kom nu, skynd dig. Hvad så dig? Ude at køre søndagstur i jeres fars bil. Har I set de der 2 panser? Nej. Hvad er din ven? Han har heller ikke set nogen. Kan han ikke svare selv? Hå?
Og bliv ud. Ud med dig. Mig? Ja, dig. Vi melder os. Ud med dig. Kom så, kom så. Ud med dig. Pæl af med dig. Hvad er der? Jeg er travlt. Slap af. Så bare lige snakke sammen, ikke? Hvad er det der? Hå? Bare sige, at du skal have en rigtig en, ikke? Så skal du ikke sige det til Sami. Jeg vil bare gerne have, at du er en god lille perker, ligesom ham. Men det er ikke så, man får respekt. Man skal også have respekt for sig selv. Har jeg ikke det, eller hvad? Hå? Det der storebror pis, det betyder ikke en skid. Men det gør vi. Vi har brug for en som dig, Isa. Du har givet lille barn mere, vel? Godt? Nej. Godt. Så fortæl mig. Hvor fuck er den panser henne? Han er fucking spillet dum. Hvad fuck er det, du kigger på? Hva? Hvor var det vildt, mand. Det var sindssygt, du plukkede med alt, mand. Jeg skylder din far en ny bil. Det er lige meget, det var alligevel en gammel lortebil. Ja, her til dig. Du er en god betjent. Højre forbindelse magtskift. Højre forbindelse magtskift. Prøv lige at se. Hvor er det der? Sker det lige nu? Jeg kan vise dig, hvor det er. Kom. Kom nu, jeg har en hurtig vej. Kom nu, Matt. Følg med, kom nu, kom nu. Kom nu.
Jeg er derhen. Kom nu. Nej, vent nu, lille. Kom nu. Det er politiet. Vis mig dine hænder. Jens! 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 Hvad skete der? Jeg ved det ikke. Hvad mener du med, du ikke ved det? Han var der bare lige pludselig. Jeg troede, det var en af dem. Jeg skal ikke i fængsel, Mike. Det kan jeg ikke. Mike. Han var bevæbnet og gjorde antrag til at skyde. Det var handlet i nødværv. Sig det. Hey! Sig det. Jeg var bevæbnet, og jeg handlede i nødværv. Ja. Det her, det er aldrig sket. Tak. Du tabte den her. Hvor er Amos? Så han det. Ja.
skal se at komme væk. Kom nu. Din mor, hun er afsted med dig. Vil du ende ligesom ham deroppe? Vil du det? Vil du dø, eller hvad? Vil du dø? Skrid nu med dig, for helvede! Skrid nu med dig! Afsted! Afsted! Han er såret, men kan gå. Jeg har ikke ude, det er lige pt. Delta 1401. Delta 1401 oplyser, at man har fat i den ene kollega fra Romeo 1405 modsatte. Kan du bruge en ambulance?